Hej, vi hedder Amalie. Og Emma. Og Katrine. Og det her, det er Bag om Supervoksen. Ja. Supervoksen handler om tre piger. Claudia, Rebecca og Sofie, som er rigtig trætte af at blive behandlet som børn. De her tre veninder beslutter sig for at lave deres eget overgangsritual, så de kan blive voksne. De opfinder os en spåkop, som er sådan en flipflapper. Og i den der står der så nogle prøvelser, som de skal klare. Vi skal skiftes til at skrive en opgave på de her flapper, uden at de andre må se, hvad der står. Skal det være noget ulækkert? Det behøver det ikke. Vil det godt være noget med sex? Det skal næsten helst være noget med sex. Claudia, Sofie og Rebecca, de har kendt hinanden lige siden første klasse, sådan børnehaveklasse. Altså de er sådan nogle, der har været venner sådan virkelig lang tid. Og sådan nogle, som alle andre synes er lidt irriterende, fordi de er så interne med alting. Altså sådan typemæssigt er de jo totalt forskellige, men så alligevel så har de bare et eller andet. Altså så er de bare alle sammen med på det her med at lave spåkop. Vælg nummer. 6. Der står, du skal vise røv. Rebecca er først og fremmest en kontrolfreak. Sådan en, der sådan vil have kontrol over alt. Altså, jeg forstår bare ikke, hvorfor eleverne ikke kan være med til at planlægge årets pensum. Så vil vi i det mindste lære noget, som vi har brug for. Hun er sådan en type, som hvis at hun ikke har kontrol over det, der sker, så kan hun slet ikke, og så går hun fuldstændig ned. 137 første. Fed trøje. Hun er ikke sådan en, der har haft mange kærester og sådan noget. Jeg har i hvert fald ikke forestillet mig, at hun har haft nogen rigtig kæreste inden Adam i filmen. Altså pas på lige at fange hans blik lige med det samme, lige så snart du har døren åben, altså har du øjnene op. Fordi det du gjorde i denne her version, det var at kigge ned i jorden, og så kigge op på ham. Okay. Det er bare sådan lidt, så man har sådan en chance for at kunne klippe sådan lidt drømmeagtigt. Jeg er klar igen, optagelse. Og værsgo. Jeg tror ikke, hun er sådan en, der har været rigtig forelsket før. Jeg tror, hun har været sammen med drengen, men jeg tror ikke, det har været sådan mere end sådan noget pjat. Claudia, hun er sådan en pige, som altid er fremme i skoene. But. Og som altid prøver alting fast. Og som ikke er bange for seksualitet. Under alt det her, jeg vil gerne prøve en masse ting af, så er der bare noget i hende, der siger, jeg vil gerne elskes af nogen. Jeg ringer til dig senere, Smule. Det er jo klart, jeg har gjort hende til en del af mig selv, eller sådan, fordi at når jeg spiller en rolle, så bruger man jo sine egne følelser og sin egen virkelighed til at gøre historien til virkelighed, eller hvad man siger. Sofie er en lidt indadvendt pige, eller hun er lidt indelukket. Jeg tror, der er nogen, der gør det ude på toilettet. Og hun har en tendens til at putte den her facade op. Synes du, Sofie? Det ved jeg ikke. Hun er lidt klemt mellem Claudia og Rebecca, eller sådan, hun er lidt kastebolden. Altså, sagde du ikke der, hvor vi stod og kiggede ind ad vinduet, at de ikke havde snadet der, hvor de kyssede? Nå jo. Hun føler altid, at hun skal være på den ene side. At Rebecca vil have Sofie over på sin side, og Claudia vil have det samme. Og den person vil jeg ikke sige, jeg selv er. Og så siger du din replik. Du ved godt, at vi elsker dig. Ikke? Ja. Men det, jeg siger lige nu, når vi kommer ind i toget, så vælger Sebastian og mig lige det sæde, hvor Emma skal sidde på. Så sætter vi billedet op, og så den første indstilling, det er, at I kommer gående ind i billedet og sætter jer ned. Og du sætter dig ved siden af hende, og du sætter dig yderst. Ja. Men vi sidder ikke over for hinanden, så Claus sidder over på det ene side, vi sidder. Nej, jeg synes på en eller anden måde, det er finere, hvis vi sidder sådan af hinanden. Okay.
projekt. Det, der sker lige nu, er, at hun sidder og græder helt stille og roligt. Så det er faktisk ikke så slemt sådan med dialog og sådan, men det er bare sådan, det er lidt presset, fordi folk er lidt oppe at køre, så man skal lige sådan huske sig selv lige, nu. Jeg ligner Rebecca. Det gør jeg helt sikkert. Altså, det gør jeg. Jeg ligner hende, fordi at på alle måder, tror jeg, næsten. Det mest grænseoverskridende, jeg lavede i filmen, det var nok min sexscene med Søren. Og så var det min kyssescene med Ymer, hvor jeg skal lægge an på ham. Jeg tror faktisk, at den scene med Ymer, den var sværere. Der skulle jeg ligesom spille op til ham og være meget sådan udfordrende og med øjnene og virkelig score ham, ikke? Eller sådan, for den var overhovedet ikke hjemme fra start af. Altså, jeg har den scene med Katrine i kuglerummet. Og den er jo selvfølgelig grænseoverskridende i det, man er så tæt på en anden person. Og at man så skulle kysse en anden person, og at det så er en pige. Det gør det også. Eller det gør situationen også lidt anderledes, ikke? Der er så meget teknik ind over, at man ikke sådan, man ikke tænker så meget på, hvad nu? Fordi jeg vidste hele tiden, at nu skal jeg tage min hånd her, nu skal jeg gøre det, nu skal jeg fjerne hendes hår, nu skal jeg kysse hende der. Sådan. Men det var ikke så slemt, som jeg havde gået og forestillet mig. Altså, jeg havde tænkt, det bliver den værste scene. Men da det var overstået, så var man bare sådan helt, så slemt er det jo ikke. Altså, det har været så sjovt, og vi har haft en, altså, det var en griner at lave filmen. Det var så grineren. Og det er Katrines sidste scene. Det sidste skud. Dolly. Og Katrine. Det har været så vildt, og jeg har aldrig nogensinde, altså, jeg har aldrig forestillet mig, at jeg skulle lave sådan noget her, og så det var helt vildt. Tak til Katrine. Hey! Bare det sammenhold, man får ved at lave filmen, de mange nye mennesker, man lærer at kende. Og en humor, som bare er så intern. Det må være et helvede for andre at komme ind i det, midt i det hele, fordi man bare er, man bliver tætte på så kort tid, på sådan en helt speciel måde. Man bliver nærmest sådan en stor familie. Hold overdrev ikke! Det her er min sidste scene, og jeg vil ikke sige mere, fordi så bliver jeg meget ked af det. Det er meget, meget sørgeligt. Godt, vi er der. Apparat. Og værsgo. Ej, jeg skal tisse. Kan jeg ikke komme op til dig? Hvad fanden laver du her? Tryk godt, du tager hjem. For? Er du klar over, hvad du har ødelagt? Undskyld. Som om vi ikke kan se, at du er skide ligeglad. Det er jeg ikke. Jeg har et sug i min mave. Ligesom sommerfugle, der slås. Jeg har den. Ja, tjek ind. Jeg skal lige... Vældig hjælp dig alle sammen. Det var Amalies sidste scene. Hende skal I også huske at klappe for. Jeg har 10 minutter til 5 minutter tilbage, så er jeg færdig med den her film. Optagelsesapparat. 374 anden. Og værsgo.
Ja, tak skal du have. Masser af balloner, hva'? Ja. Ja, ja. Ja. Altså, kan du ikke lige vise mig, hvor I har is? Jo, altså hvis du går ud af døren her, ned fra inden af gangen, ned ad trappen, så er jeg brugt. Kan du ikke komme med mig? Jeg er helt vildt dårlig til at få rundt. Jo. Jeg kan huske bare, der hvor jeg lavede den sidste scene, var det bare ikke... Det var sådan, det var totalt sørgeligt, men jeg havde bare ikke tænkt over, at det var sådan det, og at folk sådan skulle sige farvel og sådan noget. Jeg er helt vildt dårlig til at finde rundt. Jo, det er godt. 2 sekunder, ikke? Emilie, jeg kommer lige om lidt! Ej, hvor er du ikke. Tak. Tak for det. Tak, tak. Det var også god. Alright, så prøv lige at høre efter alle sammen. Nu skal vi først og fremmest, og de skal alle jeres statister også lige hjælpe os med at sige tak til Emma for den her film. Hun er værdig. Vores hovedrolle. Du lige give hende i hånden. Så kan jeg huske, at Emil, indspillingslederen, han sagde, nu skal vi sige farvel til vores hovedrolle, Emma Let. Alle sammen give hende en hånd, og så klappede alle bare. Og så blev jeg bare sådan helt sådan, og så gav jeg bare sådan Christina Kram, så var jeg bare sådan, du skal blive med mig at kramme mig, fordi jeg græder. Og så var jeg var simpelthen så færdig. Det var helt sindssygt. Vi vil meget gerne lave ekstra billeder. Ej, hvor var det mærkeligt. Det var bare lige pludselig. Jeg blev ked af det, fordi at det er så fedt, og det er så intenst at lave film. Og så lige pludselig er det bare slut, og så er der bare ikke mere. Skal man tilbage til sit eget liv, for mit vedkommende er rimelig kedeligt sådan tilbage i skolen. Det har været så godt. Altså, det var helt underligt, fordi jeg kunne bare tænke på sådan alle de ting, vi har oplevet, og sådan, at det føles bare som om det er sådan flere år siden, vi gik i gang. Og så er det bare sådan slut. Min ven. Er du helt utrøstelig, eller hvad? Ja. Det er lidt skidt. Men prøv at have, vi får mor til at se hinanden. Nej, det er vi ikke. De sidste 2 år, jeg vil sige for i aften, det er peace, my nigga. Det var 3 ord. Peace, my nigga. Peace out, nigga. Må ikke sige nigga i fjernsyn? Oh, jo. På DVD.